Hallo, nu vil jeg vise jer, hvordan I kan få jeres helt egen fjernbetjening remote controller på jeres Samsung Galaxy S4. I går ind i indstillinger, ind i mere, ned i programmer. Så går I herind i Samsung Watch On, hvis det findes. Trykker I afinstallere. OK. OK. Så afinstallerer den det simpelthen. Godt. Nu går I så ind på jeres Google eller jeres Play-butik. Og her indskriver I Watch On. Watch On. OK. Og så tror jeg lige, vi gør det forfra en gang, fordi det der, det er godt. Watch On. Nu skal vi se, om den er der. Den ligger der. Samsung Watch On. Og så trykker I simpelthen opdater. Så lader I den lige opdatere. App-tilladelse. Det står der jo lige. Man kan nok godt se, at det er kamera, der er i baggrund, men den er jo en måde at filme på, ikke? Nå. Den tænker, og det gør den jo, fordi det er jo en specialformet apps. Sådan. Accepterer. Sådan der. Så skulle den gerne lige gøre det der i et par minutters tid. Vi kunne vælge at stoppe, men jeg tænker bare, at ja, vi kan lige lade den køre. Kan I se? Den kører stadig. Der går lige lidt tid, før den rigtig begynder at registrere. Tidligere i dag kunne jeg da i hvert fald få den til at virke. Sådan, nu kommer den. Som I kan se, så går det lidt tid, fordi det er jo en, den er på 0%. Og det kan jo tage tid, det her. Så jeg tænker mig, mens vi venter, så ja, vi kan jo egentlig til at godt stoppe, men ja, det tror jeg, vi gør. Jeg tror, vi stopper og vender tilbage til, den er på de 99, så vi kan se, den er kun på 2%, og det kommer til at tage tid, det her. Hej om lidt. Godt så. Nu har I, så trykker I, når jeg har hentet det, så trykker I åben. Og så står der tilslut, vis ikke igen, tilslut. Og vi tilslutter, at vi har et internetkonto, så trykker vi vælg land. Vi bor i Danmark. Og så skal vi indtaste vores zip-kode, hvilket vi betyder bare postnummer. I den by, I bor i, det er jo egentlig ikke så vigtigt, men det er åbenbart bare for at være sikker. 4300. Normalt er det Holbæk, men det bør man ikke skrive. Okay, så vælger vi bare for et selskab, vi har. Vi har UC. Okay, gør personligt. Trykker I næste. Næste. Udført. Så venter I hernede. Det der behøver I ikke at læse. Det er bare sådan noget, hvad kan det gøre? Okay. Så heroppe i toppen trykker I på den der lille fjernbetjening. Konfigurer nu. Så venter I, så skal I vælge jeres tv-mærke. Og min mor op i hendes lejlighed er et Grundtvig. Mit det er et Philips. Det lykkedes mig tidligere i dag, da min vejleder var her, at få gang i mit tv. Faktisk bare sådan uden at gøre ret meget. Og det er jo det, der må vi da håbe, det virker. Her, Philips. Okay, så skal vi trykke, om det virker. Og det gjorde det, kan I se. Prøv at se. Så I det? Og I kan se, min fjernbetjening ligger der, og jeg kan jo ikke både holde et kamera, og så trykker jeg, ja, denne kode fungerer. Gemmer oplysninger om enhedens fjernbetjening. Vent. Og nu skal I se her, hvad jeg gør. Min Philips TV. Prøv at se her. Prøv at se. Nu skruer jeg op. Er I klar? Prøv at høre. Skal vi lige prøve at gå lidt tættere på, så kan I selv se, at det passer. Prøv at se her. Vi kan også skifte kanal. Charlie. Fedt, ikke? Hvis vi slukker det, så siger jeg, I kan tænde det igen ved at trykke på knappen. Eller bare det hele taget ved at trykke på den der. Se. Fix, ikke? Og vi stopper her. Og sådan her ser jeres apps ud. Og I kan gå ned her. Hvis der er mere, I vil tilføje. Så ser det sådan her ud. Så går I bare tilbage. Og husk, at det ligger inde i jeres Watch Me, som ligger der, den der. Trykker I bare på den. Fjernbetjening øverst oppe.
Og trykker I bare der. Eller der. Sådan. Meget enkelt og lige til. Genialt, ikke? Så hvis I sidder oppe i et skole, eller hvor I nu sidder henne, har jeg fantastisk tricks. Eller hvis I vil drille en. Trikset går ud på, at I simpelthen skal installere den. I kan altid slette den og installere den igen. Bare sørg for at have mobilnet. Når I har gjort det, kan I jo sidde i en skole eller andet, skifte kanal eller skrue op eller slukke for fjernsynet, så de tænker, hvad fanden sker der? I kan rigtig drille dem. Det virker på mange telefoner, men den her Samsung Galaxy X eller S4 apps er sådan lidt specielt. Det er nogle fjernsyn, den virker til. See you later.